Velkommen til Hov. Vi er en lille by, der ligger i Nordjylland. Vi ligger over på østkysten og lige nord for Limfjorden. For nogle år siden, der ville vi rigtig gerne finde ud af, hvad der skulle til, for at vi kunne få nogle flere tilflyttere til Hov. Og det var specielt fokuseret på de unge. Hvad skal der til, for at de unge kommer til Hov? Og de gav os nogle rigtig gode fif omkring, at vi lå jo helt ude ved vandet, men havde måske aldrig haft det nok fokus på at skabe en tilknytning til det vand, vi var så tæt en nabo til. Det er lyset, det er vinden, det er udsynet, det er farverne, den ro, vandet giver os. Når der kommer ny inspiration til byen, og nogen, der gerne vil noget, så er det opgaven, vi andre har, er at støtte op omkring det og hjælpe på vej. Jeg har oplevet, at de unge starter op hernede, og det bedste, jeg kan gøre dem, det er at sige, har I brug for min hjælp? Skal jeg søge nogle penge? Skal jeg finde lokale? Eller er der nogle kompetencer, I mangler? For jeg er her for at hjælpe jer på vej. Så laver de unge en eller anden event eller en eller anden aktivitet, og så har de en succes. Det vil sige, så får de lyst til at arbejde videre med det. Og så er vi jo på vej til at give noget videre til den næste generation. Der er slet ingen tvivl om, at den gejst, jeg får ved at lave det her, det er fordi, jeg møder gejst og glæde hos andre mennesker. Når man begynder at lave en succes, det er jo, som jeg siger, tog, man skal have i gang. Og når først toget er i gang, så kører det stærkere og stærkere. Det er ikke bare kommet af sig selv. Det er noget, vi har gjort meget ud af, for det kræver jo også meget af frivilligheden i sådan en by. Og noget af det, der er vores guld, det er frivilligheden.